Velkommen til aften. I dag er det en dagtrafik, filtyper og lufttrafik og trådløse signaler, de springer fra den til den her. Det er smart. Du har kablen her. Men du har et trådløs her. En trådløse signaler. Hvordan trådløse signaler skal virke. Morten og Sofie, som begge sidder i kørestol, efter de var med i